håber, du har det godt og holder øje med mine blogtips. Vi har lavet mange seje ting sammen, og jeg har én ting mere klar til dig i dag. Faktisk fik jeg ideen, da Two Boys var på besøg. De havde mange billeder fra turnéen, som de ville lave noget sejt med. Og man kan vist roligt sige, at de var kommet til det rette sted. For jeg havde lavet en billedramme. Jeg brugte bare en gammel ramme, tog bagsiden af og satte nogle bånd på den. Så tog jeg tøjklemmer til at sætte billederne af mine venner fast med. Men se her, der er også en anden måde, du kan vise dine billeder på. Hej drenge. Hej. Så I har en bunke billeder liggende, I gerne vil lave noget fedt med? Ja, det er rigtigt. Vi vil gerne finde ud af, hvordan vi kan dele minder med fans og venner fra studiet og koncerterne. Alt muligt. Ja, og det der også er godt, er at der findes et sted, hvor man kan passe på alle minderne og sådan noget. Sejt. Og jeg tror, det ville være fedt, hvis man virkelig fik dem til at være centrum i værelset. Så jeg har en sej idé til en unik ramme. Den er også ret let at ændre på, når man har lyst. Du skal bruge pap, saks, lim, maling, bånd og en lineal. Find de billeder, du vil bruge, og læg dem på et kraftigt stykke pap og tegn rundt om dine billeder. Så tager du linealen og bruger den til at lave en mindre firkant indeni og en større udenpå. Så klipper du den store firkant ud og den mindre indeni. Husk at bede en voksen om hjælp. Og nu starter det sjove altså. At dekorere dem. Mal forsiden af pappet. Og det bliver rigtig fint, hvis du bruger forskellige farver. Du kan også tilføje detaljer med maling eller knapper, hvad som helst. Til den her har jeg dyppet en tyk snor i lidt lim for at lave et fint mønster på den. Du kan også være kreativ med dine egne dekorationer. Når rammerne er færdige, lægger du dem på bordet, så de overlapper hinanden. Og så limer du dem fast. Så tæpper du billederne fast på bagsiden. Ligesom her. Så tæpper du et bånd fast, og så er den lige til at hænge op. Sejt, synes I ikke? Jo, vildt sejt. Virkelig cool med alle detaljerne. Tusind tak for hjælpen. Ja, tak. Det var så lidt. Vi ses snart igen. Nu er det din tur til at lave din egen fotoramme. Det er så fedt, at man kan lave den rigtig fin og helt personlig. Held og lykke. Adios.